Kære raske. I viderestilles hermed til den flyvende lykønsningscentral. Kære raske årgang, tillykke med det, at I nu skal være underviser på vores frie skoler. Jeg tænker, det bliver en kæmpe oplevelse for jer at tage hul på den nye epoke i jeres liv. Jeg blev bedt om at give jer et godt og et sjovt råd, som det jeg fik af min mor, da jeg flyttede hjemmefra. Hun sagde, husk altid at opføre dig ordentligt og køre ind i siden. Det råd jeg hermed givet videre. Held og lykke på jeres vej. Hej, den raske årgang på den frie lærerskole i Ollerup. Tillykke! I lærer! Hurra! Hvor er det fantastisk! I skal ud og putte demokrati og dannelse og kultur og ud i alle de små poder. Det er simpelthen jeres ansvar. Jeg tænker, at det er verdens vigtigste job, og jeg holder sindssygt meget med jer. Hold nu kæfterne. Min mor var lærer, min storesøster er lærer, skoleinspektør. Var jeg ikke selv blevet journalist, så tænker jeg også, at jeg var blevet lærer. I er sindssygt vigtige, og det håber jeg, I ved. Og hvis nu der kommer sådan nogle overuddannede forældre, sådan nogle kant-med-typer, så synes jeg bare, I skal sige, hold jeres kæft, jeg har taget en uddannelse på 4 år. Jeg ved godt, hvordan jeg skal håndtere det her. Tillykke, den raske årgang. Jeg holder med jer. Hurra, så hold kæft. Hej. Hej, Ollerup, den raske årgang. Tillykke, nu skal I ud og være lærer. Fun fact, jeg har faktisk gået på Ollerup efterskole, og dengang kan jeg bare huske, at vi synes, at alle jer var virkelig seje og store. Nu skal I ud og være lærer. Selv har jeg hadet at gå i skole. Der er nogle heldige børn derude, som har det svært i skolen, som får jer. Stort tillykke. Kan man sige det? Det er godt, jeg ikke er lærer i hvert fald. Held og lykke med det hele. Stort tillykke. Vi ses. Et stort tillykke. Jeg håber virkelig, I får festet igennem. På den anden side af det, så venter jo den brølende virkelighed. Og hvis I på et tidspunkt skulle spørge jer selv, why, hvorfor, okay, warum, så vid, at I har verdens vigtigste erhverv. Alt godt til jer. Hej raske årgang. Kæmpe stort tillykke med jeres flotte titel og jeres uddannelse. Jeg håber, at I får et fuldstændig magisk arbejdsliv, og kæmpe held og lykke fra mig fremover. Ja! Hej, den raske årgang. Jeg vil bare ønske jer kæmpe stort tillykke med, at I er færdiguddannede lærere. Det er jo for vildt, og jeg håber, at I kan nyde det og fejre det kæmpe meget. Jeg har selv haft lærere i mit liv, der har gjort en kæmpe forskel, hvordan jeg kunne være med mine til tider lidt bøvlede livsvilkår. Det har bare gjort en kæmpe forskel, eller det er jeg sikker på, at I allerede ved. Men for nu, så skal I bare nyde det. Den frie lærerskole i Ollerup. Stort tillykke til den raske årgang, den bedste årgang. Jeg glæder mig til, at I skal ud og forbedre den danske ungdom. Tillykke! Hej, Ollerup. Jeg ligger lige her i USA. Stort tillykke til den raske årgang. Hold op, hvor jeg brøvler. Tillykke! Tillykke til den raske årgang her fra Bruxelles. Nu skal I ud på arbejdsmarkedet. Der er mega meget brug for jer, ikke bare i Danmark, men i hele Europa. Så jeg håber, at I får en mega god start på arbejdslivet. Halløjsa, 5. årgang fra den frie lærerskole. Jeg hører rygter om, at I er blevet færdiguddannet som lærer. Kæmpe tillykke herfra. Et råd herfra, det er i aften, der får man lige at drikke. Og så når I skal ud og arbejde nu her, så gå ud og inspirere en masse mennesker. For ved I hvad? Det er det, der gør en kæmpe stor forskel. Så endnu en gang, stort tillykke herfra. Hej, raske årgang. Det er Knægt her. Tillykke med jeres nye uddannelse. Jeg håber, at det bliver lige så godt, som I havde forventet, og at I opfører jer ordentligt, når I skal ud og ansøge om de samme 3-4 stillinger ude på Jobnet. Ha' det godt, ikke? God sommer. Hej, det er Stig Rossen. Jeg vil bare sige kæmpe tillykke med, at I nu er færdiguddannede og skal i gang med jeres virke som lærere. Jeg er jo selv sanger, og jeg synes, at sanger er et utroligt vigtigt erhverv, fordi det sørger for folkesundheden. Men jeres arbejde er jo endnu vigtigere, fordi I sørger for folkeuddannelsen og folkedannelsen. Så jeg håber, I får et fantastisk liv som lærere. Tillykke til den raske årgang. Alt det bedste fremover. Der går min klasse lær.